Hej sammen. I dag er det udfordring 2. Det bliver så spændende at se, hvad denne uges challenge er. Jeg håber ikke, den er lige så hård som den anden. Anden. Spis en portion havgrød med mælk. Med din højre hånd og brug venstre hånd til at få så mange Master Million Bounce, du kan. Spændende! Luksus, jeg er sulten. 3, 2, 1, nu. Jeg tror, at chancen er klaret. Spis altid havregryn om morgenen. Og hvis du vil en million bounce bowl, så se her. Like den her video. Vi trækker noget hver uge. Vi ses.